Der er grund til at glæde sig over alt den opbakning, vi får fra alle vores allierede. Og der er det jo rigtig, rigtig vigtigt, at alle os, der tror på international retsorden, får sagt fra. Altså for at vise Trump, at den her vej kan du ikke komme længere nedad. Altså glem det. Altså, vi lever i 2026, man kan handle mellem mennesker, men man kan ikke handle med mennesker. Og den regel står, så glem den vej. Fordi der er ikke russiske og kinesiske statsskibe all over the place. Og Danmark har sammen med Grønland holdt kinesiske investeringer ude. Fordi det handler jo om at få sendt det signal til den amerikanske præsident. Den her linje kan du ikke komme til at krydse. Det er i høj grad en diskussion, vi skal have i EU, fordi det er jo ikke Danmark, der skal give gensvar. Og det er jo ikke de lande på den her liste, der skal give et ansvar. Det er jo Europa, der skal give et gensvar. Og der er jo det europæiske topmøde torsdag aften, og der håber jeg, der kommer klar til det. Altså, vi har jo ikke nogen ambition om at eskalere tingene. Vi har jo sådan set aftalt med amerikanerne i sidste uge, at vi skulle trække det væk fra sådan et eskalerende samtale i det åbne rum ind til et mødebord. Og det står vi jo ved.